Hej YouTube. Det er Maymakers Rasmus. Nej, Rasmus 0502. Jeg skal spille mere Moon Creatures. Og ja, jeg ved nok ikke engang. Nej, vi havde ikke bygget huset endnu. Det er sådan lidt dumt. Eller ja, så ved jeg ikke, om det er det, men vi er begyndt at spille Adventure Map og sådan noget, og det vil komme ud i dag eller i morgen. Og så, ja, nej, jeg kan ikke love noget, men i hvert fald så vil vi, hvis I har et eller andet rigtig godt et, så må I rigtig gerne skrive det. Hvis I vil have, se at spille et eller andet. Og ja, vi kan bare prøve det. Vi kan ikke sige, at vi er gode til det, men vi kan prøve det i hvert fald. Ja. Så skal lige have bygget huset, og så skal vi nok få opdagelser med den. Der kommer i hvert fald rimelig mange monstre med den. Nu skal lige se, om jeg har sat den over. Ja, den er på. Og lige skal gøre det. Lave et lille hurtigt lort af lys. Æble. Okay, så alle dyr bare forsvundet. Ingenting om det. Nej. Det gør de vel. Ja. Skal lige tænke mig om, hvad er det, vi skal snart skal i gang med. Jo, vi skal ned i grotten, og skal vi se på nogle af de monstre. Der er. Så vi kan finde en rotte. Kaste ud over en skrænt. Det lyder nok ikke så sjovt, men ja. Skal vi lige have fundet, eller nu bygger vi bare lige et crafting table, og så får bygget se, der er en skorpion ja, og bjørnen er afsted. Bygget os, vi har et svær, og så går vi ud og nakker monster op. Vi skal lige have en chest. Jeg ved engang, om jeg starter her. Hvorfor fanden jeg har 20 minutter til at det er sådan der. Okay, skorpionen og i træerne. Er der ikke et eller andet her, men vi kan dræbe? Der plejer også at være krokodiller og sådan noget i skoven. Dumt. Og vi prøvede, jeg ved ikke om jeg har sagt det, men nu siger det så bare lige igen. Vi prøvede at spille Ryan from Denmark og Thomas map, og det gik bare helvedes til, så vi skal ligge et, hvor vi failede. Det har jeg sgu da egentlig sagt. Nå. Vi kiggede også lige på nogle andre, der klarede det, og de klarede det, eller spillede i hvert fald med, på let. Det ved jeg ikke, om det er noget, man skal gøre. Vi spillede på, når man creeper. Vi spillede på med monster til, og det gik jeg helvedes til. Det er sådan lidt, jo, mega dårligt til. Ja, der er ulve. Ulve, de er bare sindssyge. De går med vok på en. Håber jeg kraften ikke finder en anden vare ud, fordi at så dør jeg i hvert fald med det samme. Jeg skal lige have nærmere nogle får.
Jo, og hvis, ja. Jeg har også en Facebook-gruppe, der hedder Maymayers, så der jeg ligger på kanalen, men det er ikke altid den af en eller anden grund virker. Så kan man bare søge på Maymakers inde på Facebook. Så må jeg gerne gå ind og kigge på, at der ligger lidt billeder af os. Og ja, Frederik, han er også med i Maymakers-teamet, men han har lidt forældreproblemer med, om han, ja, han har fået taget sin computer fra sig, så han er ikke så meget mere til det, til spillet. Ej, men kun nogle andre monster end almindelige. Jamen, Frederik. Nå, der er en rotte. Yay. Cool. Okay. Ja, så Frederik han er med nogle gange, men ellers er det mest mig og Maymaker, der laver spiller. Og jamen, jeg vil gerne skrive, hvis der er noget specielt, I vil se. Så spille et eller andet. Og I må også gerne skrive nogle mods, hvis vi skal prøve dem. Nogle server mods, eller bare almindelige mods. Okay. Det var jeg langsomt til. Nå jo, der var jo en lille lige før. Hvor rammer jeg dårligt. Okay, nu dør jeg nu her. Ja. Hvor fanden kiggede jeg ikke på, hvor mange liv jeg havde? God. Nå, jeg skal lige finde mine ting igen og finde ud af, jeg bare finde ud af, hvor jeg er. Så ses. Hej igen, YouTube. Jeg kunne simpelthen ikke finde mine ting. Det er noget, så jeg må bare begynde igen. Og I må undskylde, hvis jeg siger et eller andet, jeg har sagt, fordi jeg glemmer bare sindssygt hurtigt, så ja, det var også bare dumt. Jeg ved ikke, hvad jeg sad og talte om, kan jeg ikke engang huske nu, men jeg kom bare til at tale lidt for meget. Det bliver bare, ja, jeg kan ikke gøre noget. Jeg skal bare lige, det lige med lidt lunat. Ja. Men jeg ved ikke engang, hvad formålet med den her er vel at få kigget lidt på alle de forskellige dyr, der er. Og sådan. Hvis det er sindssygt sjældent, man ser hajer og sådan noget ude i vand. Men det gør man jo også i Danmark, det er sådan lidt svært at se hajer så tæt på land, men ja. Jeg ved ikke, hvad det skulle forestille mig i første verden, om det er, hvilket land det er. Det er random land. Nå! Nej. Hvorfor lige præcis? Hold kæft, hvor var det tæt på. Nej, så starter vi vel her nu. Nu er det så smart. Der er i den her Modern War Creatures, der er sådan et meget mere nederen dyr end hvad hedder det, creeperen. Den ødelægger alt rundt om sig på 12 blokke eller sådan noget. Der ødelægger den alt rundt om sig, hvis den bliver aggressiv, ikke? Hvis du kommer hen imod den. Så hvis den lige kommer hen til dit hus, så ja, må du hellere bygge det op igen.
stinket mig i mit møde. Okay, der er lidt guld nederen at kigge på. Det tager bare så for en lang tid. Hvor sten har vi? Kun én. Kæft, hvis vi ser det der, det er sådan noget, at man lige mangler én ting til at bygge et eller andet. Sådan der. Så skal vi lige have det der jern. Så skal vi se, der kommer op nogle monster. Der var noget lidt i derover, noget andet, der gik mere nedad. Det var fedt, hvis man også kunne, hvis der i dungeons var nogle af dine figurer, der er med i modden, som spawner. Hvis man kunne få det, det kunne være mega nice. Lave et custom map med mod creatures. Det kan da i hvert fald godt spille. Det var mega nice. Jo, og det siger jeg det bare igen, men altså, vi vil rigtig gerne have alle mulige spørgsmål. Om alt muligt forskelligt. Fordi, ja. Jeg der ser med, indtil videre er der ikke særlig mange, der er heller noget 64 visninger, eller nej, det er 66 visninger. Det er ikke så meget, eller det ved jeg ikke, hvad det er, men nu har vi så også kun 6 uploads, nu har vi 7 efter den jeg lige har uploadet, men ja, der skal nok komme en masse ud. Jeg kan også godt vide, hvordan YouTubes måde at tælle visninger på er. Om det er person, eller om det er, at man ser hele videoen, fordi der kommer ikke nogen visning, hvis man bare lige går ind og kigger hurtigt på videoen, og så slukker den. Det er jo godt. Nej, det er ikke igen. Nej. Den der spider, den ikke. Det gør den så. Ikke det der seriøst, det er død. Jeg har sgu lidt svært på mig. Holy shit, jeg er død. Nå ja. Det er nødt til at være nogen, der er død i verden, ikke? What the fuck is this? Hvad? Okay. Det er sgu også nødt til at kigge på. Holy shit. Nå, det. Okay. Kommer der sikkert et eller andet lort dyr. Creeperboy kommer lige af mig. Luft. Nå, jeg ved ikke, om jeg gider at kigge. Jeg vil hellere se den anden vej.
Ja. Det har virkelig sygt dårligt til at nakke monster. Jeg får bare sådan nogle... Enderman... Jeg får bare sådan nogle sindssyge chok, når monsterne de kommer op med ned og håber ind. Ja. Så... Ja, nu er det så ikke mig i den, hvor vi fejler i Mark and Denmark og Thomas' mand. Men, eller mig, der filmer, men jeg tror også, at Mayweather, han klarer det rimelig dårligt. Det håber jeg ikke, men altså. Ja, vi skal lige have lidt lyd på. Ja. Og jeg helt glemt at se, hvor lang tid det har taget. Ja. Ja, jeg tjekkede lige, hvor lang tid det var, og ja, vi er nødt til at stoppe nu, eller det er ikke nødt til det, men for at holde den på nogenlunde 15, så stopper vi nu. Det er Maymakers, Maymaker, det er så kun lige mig, men ja, vi ses næste gang i More Creatures. Jeg runder af nu. Hey, hey.